tilbage igen. 7 omgange resterer der. 7 gange 4,8 kilometer af dette års Giro d'Italia. Og der køres jo rundt inde i centrum af Milano. Ja, det er jo efterhånden blevet en legendarisk rundstrækning, den her, selvom sidst man ikke kørte her, jeg tror det var i 1990, men den er jo, de prøver nok at lave sådan en eller i Tour de France, Champs-Élysées, virkelig for at skabe en helt klassisk afslutning her. Vi krydder lige billedet med en lille statistik om de yngste vinder her i Giro. Og årets vinder, Kunigo, er altså inde på en 5. plads. 6. plads ser det ud som om. Kobi var den yngste. Og det var også en krig mellem ham og Bartali. Som da Kobi var 20 år, var han 25 år, og der var en kamp mellem de to, de kørte på samme hold. Også Merckx i sin første sejr kæmpede mod Adorni. De kørte også på samme hold. Og der var der også Eddy Merckx, den yngste, der lå af med sejren. Ligesom i år med Kunigo og Simoni. Lidt over 30 km igen af Giro d'Italia. Og som så hører bør, så er det altså Seco-mandskabet med den førende rytter i løbet, der holder feltet i gang med den lyserøde trøje, og bagved ligger de sprinterhold, som skal prøve at vinde etappen med deres sprinter, klar til at gribe ind. Og det bliver først på de sidste omgange. Der er jo flere forskellige konkurrencer her i Giro d'Italia. Vi har jo også en pointtrøje, vi har en bjergtrøje og den lyserøde, som gælder den samlede stilling. Den samlede stilling er jo på tid. Pointtrøjen, det er de point, der bliver givet med de rytter, der får etappeplaceringer, plus de indlagte spurter undervejs. Og bjergkonkurrenten er selvfølgelig de rytter, som er kommet først op på de forskellige bjerge, der har været under dette års Giro. Den samlede vinder bliver ham her, Damiano Cunego. Og i bjergkonkurrencen er det Fabian Wegmann, som vinder. Ja, han holdt den lige med 2 sølle point, Wegmann. Nej, ja, det er jo flot kæmpe. Ja. Han er jo lige ikke direkte en bjergrytter, men han har altså formået at få skravet point nok til sig for de rigtig store kæmper. Og her ser vi netop placementet. Fabian Wegmann, 56 point. Kunego, årets vinder af Giroen, 54 point. Og så Simone med 36, Garcelli 33. En flot sejr til Fabian Wegmann. Og han sagde også, da han første gang havde den grønne trøje på, at den ville han kæmpe for i resten af Giroen, og det har han virkelig også fået vist, at han har gjort. Og det kronede altså med et held, selvom det så lidt sort ud til sidst, men Kunigo, han formodede altså kun at få 2 point på det sidste bjerg her, hvor det sluttede i går. Den sidste bjergspurt i går, og det var altså nok til, at han blev bagved Wegmann, netop fordi der var 3 foran, og plus at han blev bag ved Chioni i spurten om point. Og vi vil nok se, at Sago får lov at køre, ikke får lov, men
de kører paradekørsel her forrest i feltet. Det får de nok lov til at gøre et par omgange endnu. Og så vil vi nok se, at f.eks. Fassa Bortolo, de overtager for at kontrollere feltet på deres måde, som vi foreløbig har virket rigtig godt. Og Petacchi kan snuppe etappesejr nummer 9. Og det er selvfølgelig et stort mål for dem. Og vi så jo i går, at lige pludselig folk som Kodol og Bosegin, de kørte lige pludselig med også for at hjælpe Kjoni i bjergene. Ja, han fik lidt hjælp efter sine flotte etapper, ja. Og det er altså også skaffet Kjoni op på en fjerdeplads, kom forbi Popovic i går, og bliver altså 4 her i det her års Giro. Men det gør ham ikke for god til, at han skal, vi får ham helt sikkert at se i dag også, køre toget for Petacchi. Han skal sidde og slås til sidst også. Og hvilket han også udtaler, han, selvom han er blevet 4, så mener han ikke, hans rolle er skiftet på holdet. Han har bare bevist, at han kan køre klassement, og så må tiden vise, hvad det kan bringe. Men indtil videre, så hans plads på holdet, det er at hjælpe Petacchi til at vinde så meget som muligt. Det er hovedopgaven. Men det er flot, at en rytter, der har været lavet så meget alene gennem Giro d'Italia, og så med en speciel rolle tildelt, og så alligevel blive nummer 4 samlet. Det kendetegner jo en meget stor klasse. Den tredje trøje i Giroen tilhører Petacchi. Det gjorde den sådan set også sidste år, men der røg han uden for tidsfristen et par dage før Milano. Men i år er han sluppet igennem bjergene, og man kan se, hvor suverænt han har det. Han har en stor chance for at score 25 point mere, så han er oppe på 250 point. Næste rytter, Kuniho, der har vundet 4 etaper med 153 point, er altså lidt foran Olaf Pollack. Og hvis Pollack vinder i dag, så kan han altså lige smutte forbi Kuniho op på en anden plads. Den giver jo 25 point, og han er 19 point efter. Rundstrækningen her i Milano, den er en smule kringlet her, og vi kan se også noget af den foregår på de her gamle sten. Men ellers selve spurten og sådan er på store, fine, brede veje, og vi kan se, at nu er det faktisk Fassa Bortolo, der allerede har overtaget fronten. Men ellers er den, man kan sige, den minder faktisk lidt om afslutningen i Champs-Élysées, eller på Champs-Élysées. Der er sådan nærmest lidt vendepunkt, som vi også kan fornemme her. Det er følgebilerne fra bagfeltet, der kommer kørende over i den anden side. Og det jo giver jo altså rigtig gode muligheder for publikum til at se rytterne mange gange. Det er ellers ikke det, man får mest at se i sådan et etappeløb her, hvor feltet suser forbi ude på landevejen på 30 sekunder, og så er det det. Nu kunne vi se, i går fik de lidt mere glæde af dem, fordi de gik midt på vejen til skuren. Der kom de ikke så hurtigt forbi. Nej, der var der blevet spærret godt af. Så godt, så ikke engang rytterne kunne komme frem. Og det er jo sådan lidt af en skandale, at man ikke ligesom kan holde opløbet frit til alle ryttere er kommet i mål. Og her, der var vi stadigvæk oppe i den gode ende af klassementet, hvor folk begynder at trimle rundt på vejene og skulle hjem af. Det må ikke ske. Lige lidt snak her mellem to Fassa Bortolo-rytter. Det kunne godt se ud som om, at den ene havde glemt at give signaler om, der var et hul i vejen eller sådan noget. Det var typisk. Så må man lige sige undskyld.
En af Petakis værste konkurrenter så vi lige nede bag. Det var Fast Freddy, Fred Rodriguez. Rytteren, der har været mest i udbrud, er der også en konkurrence om her i Giro d'Italia. Den mest aggressive rytter. Og det er Ricci her, som har kørt 482 km i udbrud. Iliano, som også har været en hel del derudaf, men han har jo fået Intersivetrøjen. 398 km i udbrud, og så Moraglia med 277. Altså Bortolo i front her, hvor der mangler 35 km af Giro d'Italia. Oho, vi er tilbage, og jeg må lige rette mit lille regnefejl her, inden vi gik til reklamepause. Der er 24 km til mål, der er omkring lidt under 5 omgange. Vi lige passerer 5 omgange til mål, og en rytter har altså benyttet chancen til at stikke af. Podgornik er det fra Tenax-holdet. Slovenia. Og det er jo opfriskende. Ja. Det er også et frisk udbrud. Frisk at se. Det er ikke meget, vi har set til ham i løbet her. Og det kan man sige, at han ligger faktisk også. Kommer lige i tanke om, at jeg faldt over ham i resultatlisten her. Den anden dag, han ligger tredje sidst, så det siger selvfølgelig også lidt om, at vi ikke har set så meget til ham. Man ligger nummer 138 ud af de 140 tilbageværende ryttere. Men altså en ryttertype, som det sikkert passer lidt mere, sådan en flad strækning her. Og her kører vi så på noget, der hedder Bastione di Porta Venezia. Og skal lige op og runde med hjørnet af Piazza della Repubblica. Og så tilbage igen samme vej. Så ned ad Viale Maino. Og så rundt igen, og så ned og slutte på Corso Venezia. Det er jo en, det er helt sikkert hverken det første eller det sidste udbrudsforsøg, vi kommer til at se her på rundstrækningen. Det er også det, vi kender fra Tour de France. Det er sidste chance for lige at vise, og nogle gange, så har det altså været tæt på, at de kører hjem, og det er også lykkes. Det har jo sådan lidt mere præg af et gadeløb, det her, men man kan så tvivle lidt på det her i, med Fausto Bortolo-holdet, så stærkt de er, at de lader nogen smut væk. De virker som om, at de har kontrol på det hele her. Ja, jeg er helt sikker på, at de er ikke så indstillet på at køre ham ind med det samme, fordi så længe han ligger derude, så er der ikke så nogen andre, der prøver på at forsøge. Som regel ikke i hvert fald, så han får lov at ligge derude, og så ligger de og holder en afstand, som de ved, at de kan snuppe inde på den sidste omgang. Og så bliver der sat så meget speed på, at der ikke er nogen, der har mulighed for at køre væk, eller det prøver de i hvert fald på at gøre. Ja,
11 sekunder har han fået, Podgornik. Og så er vi inde på de sidste 1000 meter, og så er der fire omgange igen. Og vi har fået et enkelt spørgsmål. Det er jo sådan, at vi stadigvæk kan besvare nogle spørgsmål her inden for de sidste par omgange. Hvis der bliver sendt en sms til 1961 og begynder med stort DEN og et lille mellemrum, og så stiller et spørgsmål, så vi forsøger at svare på det. Her har Alex Mikkelsen spurgt om, det er, hvornår det bliver for sent at begynde at cykle seriøst. Han er 14 år, og jeg vil sige, at selvfølgelig kan det blive for sent på et tidspunkt, men som 14-årig er det i hvert fald ikke for sent endnu. Der er masser af tid. Der er cykelrytter, der først har begyndt, efter de kom ud fra soldat, blandt andet Agostinho, som jeg var holdkammerat med på Bic. Det er selvfølgelig så også en anden tid. Men, og jeg selv startede som 15-årig, og det er jo gået rimeligt. Agostinho, han vandt flere etaper i Tour de France, og også på et tidspunkt mener jeg blev nummer 3 og har været en meget, meget stærk cykelrytter. Så med 14 år, der er der tid, men selvfølgelig kræver det jo, at man går seriøst ind for det og arbejder og lever efter det. Det er klart. Jeg ved godt, at i dag, der kan man begynde meget, meget tidligt som drengerytter. Og det er jo også der, de fleste begynder, de får selvfølgelig så måske et lille forspring, men mange gange så kan man også sige, når man begynder tidligt, bliver man måske også slidt tidligt, hvor en rytter, der begynder lidt senere, han når at vokse lidt til, og så begynder at blive rigtig seriøs, jamen så kommer man også langt frem. Og så det kommer mest an på ens indstilling og ens psyke til at fuldføre den der hårde træning, som man skal gøre som cykelrytter. Jamen, det er rigtig specielt. Hjemme i Danmark, der har man jo tradition for at starte meget tidligt med drengerytter, sådan, men mange af dem, der kører her, udenlandske ryttere, de er først startet i ungdoms-juniortiden, altså så der som 14, 15, 16-årige. Men hjemme i Danmark, der er det altså meget normalt at starte allerede som 10-årig eller 9, ja endda 9-årig og køre op igennem det, der hedder drengeklasserne, men det er absolut ikke en nødvendighed for at blive en god cykelrytter. Så det er lidt op til temperament, men det gør ikke noget, at man har spillet lidt fodbold eller et eller andet før. Og vi kan også se for eksempel en Nicky Sørensen startede også. Nu kan jeg ikke lige huske helt præcis, hvor gammel han var, da han startede med at køre cykel, men var i hvert fald ikke tidligere drengerytter og ungdomsrytter og sådan noget, men var faktisk løber inde. Og det gjorde selvfølgelig, at han havde en god fysik, inden han begyndte på at køre cykelløb. Men han startede altså også sådan rimelig sent. Men det er igen også noget med ens psyke at gøre og sådan noget. Og er man et aktivt barn frem for at sidde derhjemme, og spiller man noget fodbold og svømmer og hvad børn nu ellers gør, det er nok noget af det vigtigste, at man får sådan sin almene fysik. Og motorik. Ja, og motorik. Udviklet en smule. Og så er det mere at arbejde videre derfra, så for Thomas og jeg, der er bare gå til den, Alex. Ja. Det er i hvert fald ikke for sent. Nej, man kan sige, hvis endelig man skulle komme med et råd, det er jo ikke altid, at solen skinner her, som på en dejlig dag i Milano, og der står 500.000 tilskuere. Der er de fleste dage, de er ikke så mindeværdige. Det er hjemme i Danmark, er det ofte i lidt dårligt vejr, og om vinteren skal man også træne og sådan lidt, men det her, det er jo så selvfølgelig det, der er at stræbe hen imod. Det er målet. Så det er rigtigt, hvad du siger, Leif. Det er bare at komme i gang.
han holder altså endnu, Podgornik. Det er ikke mange sekunder, nej, han har. De kontrollerer det fuldstændig fra Sabotolo. Og der kan vi så se holdkonkurrencen i Giro d'Italia. Det er sådan, man lægger jo også tiderne sammen for de bedst placerede rytter på etaperne. Er det 3 eller 5? Det kan jeg dårligt huske, men de tider bliver lagt sammen. 3 bedste rytter, siger Thomas til mig. Og der er det Seco, der fører. 3 bedste rytter på hver etape. Deres tider bliver lagt sammen. Og her har Seco så den hurtigste tid. Næstbedste hold er Vinnie Köln Calderola her med 19 minutter og 28 sekunder efter. Så kommer Lampre med 26.06. Men det er jo resultatet af, at både Kunigo og Simone har jo siddet i toppen på de hårde bjergetapper, hvor der virkelig bliver tabt tid. Og det er jo så resultatet af det med 2 mand så langt fremme, og så en Eddie Mazzolini meget tæt på. Jamen så giver resultatet stort set sig selv. Og så er der kommet et enkelt spørgsmål mere her, og det er, hvornår der næste gang sendes cykelløb her på Eurosport. Og der kan vi så glæde seerne med, her på Eurosport, der er der jo meget cykling lige fra starten af sæsonen med Paris-Nice og så helt til verdensmesterskaberne i oktober måned. Og næste gang, der er det altså Katalonien rundt. Det kommer den 14. juni, 14. til den 20. juni, bliver den sendt. Det er jo et af opvarmningsløbene til turen, Tour de France, det spanske opvarmningsløb. Og der vil Thomas Bay og jeg selv, Leif Mortensen, følge med og prøve på at orientere seerne også om de andre løb, der foregår i nogenlunde samme periode. Dauphiné Libre er lige sluttet. Schweiz rundt tager også sin begyndelse, og det er alle sammen løb, hvor rytterne tester sig selv frem mod Tour de France. Og så Tour de France, det starter så den 3. juni med en prolog. Så næste gang, det er altså den 14. juni til den 20. juni. Og så kommer Tour de France derefter fra den 3. juli og 3 uger frem. Trent Wilson har smuttet. Prøver på at måske at komme op til Podgorica. Men vi kan se, at Fausto Bortolo har lige øget farten en lille smule. Og han bliver fanget lidt. Trent Wilson her. Nu fik jeg sagt, at han lå tredje sidst før. Podgornik her, der er en seer, der har spurgt, hvem der egentlig ligger sidst i Giroen. Og det er jo normalt ellers ikke noget, vi gør så meget i at fortælle det. Men vi kan da sige, at det er Serena fra Famaggio Pinzolo Fiao. Han er 4 timer og 2 minutter efter Kunigo. Og næstsidst er faktisk hans holdkammerat fra Famaggio Pinzolo også. Gualdi, som er 3 timer og 54 efter. Og det er jo ikke noget, heller ikke noget, rytterne går så højt op i, om man ligger nummer 140 eller man ligger nummer 110. Det er fuldstændig lige meget. Det gælder om at fuldføre den opgave, som man nu har fået tildelt under sådan et etapeløb her på holdet. Og der er altså ingen intern konkurrence på, om man, fordi man kan komme 5 pladser frem fra nummer 132 til nummer 128. Det går professionelle cyklister altså ikke så højt op i. Hvis ellers vi skal tale om den sidste bjergetap i går, der skete jo lidt forskydninger i top 10, hvis man skal tale om de store vindere og de store tabere. Andrea Noé ryger ud af top 10, lå som nummer 10 inden i går, ryger ned som nummer 17, kørte en lidt mindre god etape i går. Valjavec kører sig ind i top 10 fra en 11. plads til en 9. plads. Og så kan man sige, at Stefano Garcelli hopper også 2 pladser op fra en 8. plads til en 6. plads. Og det kostede Vladimir Belli og Bradley McGee en plads i det samlede klassement, så de er henholdsvis nummer 7 og 8. Og så selvfølgelig, som jeg har sagt, der er jo Joni,
Røg forbi Popovic. Popovic kom ind over 2,5 minutter efter Stefano Gasselli i går. Ja, de store overraskelser snakkede vi også om i indledningen til denne etape. Kjone kører så ind på en flot fjerdeplads, der er jo Kjone. Og det er jo flot og overraskende. Og så kan man begynde at fæstne sin øjne på ham, som er klassementrytter alt efter. Hvor meget holdet selvfølgelig vil koncentrere sig om det. Og en anden stor overraskelse, Bradley McGee, kører sig altså op på en 8. plads. I dette års Giro, det er hans første top 10 placering i de store ture. Og det kan måske vække nogle australske forhåbninger hen ad vejen. I hvert fald bliver det spændende at følge ham, fordi når han på nuværende tidspunkt kan gøre sig så godt gennem, jamen så er der ikke så lang vej til et rigtigt topresultat, selvom en top 10 resultat, det er jo flot for Bradley McGee. Men der kan nok komme mere fra den side. Der har vi lige på Hamburg, der har fundet sig frem i feltet. Og Bo er jo stadigvæk med. Han har godt nok røget lidt tilbage her de sidste par dage, men ligger den på en 38. plads sammenlagt. En time og 7 minutter og 43 sekunder efter. Havde jo kørt sig op mellem de 30 første, men lige de to sidste bjergdage her, der var det ikke den rigtige bjergform, han havde fået med. Og så må vi også sige, at Sergej Gonchar har jo også overrasket godt. Selvom vi godt ved, at han kører en lille top 10 placering hjem, som regel 7-8-9, men her ligger han altså nummer 2. Det er en ganske anden snak. Og den etape, han lavede i går, hvor han alene forsvarede sin anden plads mod Simone. Op af de to sidste store stigninger, hvor han blev ladt alene og ikke havde mere hjælp at hente. Og selv tog føringen og holdt så højt tempo, som han nu kunne. Og når at komme hjem og alligevel have 3 sekunder til gode. Selvom det ikke er ret meget, så synes jeg, at det er flot kørt af Gonchar. Han er så også en rytter, der har en vis klasse og har haft det i mange år, men og også, man vidste, at han var sej nok, men det er jo mest enkeltstarterne, han har gjort sig mest gældende på. Han er jo tidligere verdensmester i enkeltstart. Men her har han altså formået også, han er jo rimelig sej i bjergene, men uden at være den store bjergrytter, han er måske lige tung nok, men her har han altså kørt flot igennem. Og som jeg startede med inden Giroen at sige, at det gav nogle andre favoritter, på grund af ruten i år, så er Gonchar en af dem, der har åbenbart haft gavn af det. Ser vi de år, hvor der er udgået mindst rytter fra Giro d'Italia? Ja, der er en lille fejl i teksten, der står flest, men ja, det er altså mindst. Det er jo mindst, ja, fordi det starter her med 22, 27, 29, og så i år kun 31 rytter udgået indtil nu i Giro d'Italia. Og det må vi nok regne med, at de 140, der er startet her til morgen, eller i eftermiddag, de kommer igennem. Og apropos det, så har vi fået et spørgsmål fra Joran. Og hun har spurgt om det før, men der har hun åbenbart været ude at lave kaffe, da vi har svaret på det. Men det er et godt spørgsmål, så vi svarer gerne på det igen, Joran. Du har spurgt, hvor mange gange der er kørt Giro, og hvor mange hold, der deltager. Det er den 87. udgave af Giro d'Italia her. Første udgave var i 1909, men der har selvfølgelig været nogle udgaver, der ikke er blevet afholdt, skulle jeg til at sige. Der har været nogle år, hvor der ikke har været kørt Giro d'Italia. Er nok den korrekte måde at sige det på. Og det har selvfølgelig været under de to verdenskrige. Og man kan sige, hvis man endelig lige skal hænge fast der, det var da Coppi og Bartali var på toppen faktisk 2. verdenskrig. Der mister de 5 udgaver af Giro d'Italia. Og det kunne blandt andet have bragt Coppi alene i spidsen for flest sejre i Giroen her. En suveræn førsteplads, må man sige.
Han vandt jo sin første sejr i 1940, og der var han kun 20 år. Så... Og så var der pause helt ind til 46, hvor Barta lige så vandt, og så året efter igen i 47, der vinder koppen så igen. Ja. Så har du også spurgt, hvor mange hold der er med. Og der er 19 hold med af 9 ryttere, som vi kunne se på grafikken før. Det giver altså 171 ryttere, var til start her for 3 uger siden i Genua. I cykelsporten er der også det fænomen, at man kan have forskellige længder pedalarme på. Altså den arm fra centrum, aksen, og så ud til, hvor pedalen sidder og bliver målt i millimeter. Og på banen, der kører man som regel med 165 mm arme. Og visse steder 168, men vinterbanen er det 165, fordi der er meget stejle svinger, og 168 måske på normalbanen. Forfølgelsesrytter kører nok med lidt længere pedalarme, fordi de kører ned i bunden af banen og skal køre hurtigst muligt rundt. Selvfølgelig, det drejer det sig hele tiden om, men der får man altså ikke mulighed for at skrave på. Så er der en seer, der spørger om, hvad Pataki kører med. Men det er jo meget forskelligt, fordi det hænger meget, går meget ud på ens ben. Og det jeg vil sige, at hvis man tager længden fra hoften og ud til knæet, så er det som regel det, der dirigerer lidt af, hvor stor en pedalarm en rytter har for at træde. Hvis man har meget kort afstand der, så er det en mindre pedalarm, og har man en lang afstand, så er det en større pedalarm. Normalt kører landevejsrytter med fra 170 til 172,5 kan der også fås, der 175, og det er jo der, de fleste kører. Man kan altså også få 177,5 mm og så 180 mm pedalarm. Så det er en lidt længere historie. Pataki har et lår, der godt kunne give ham en fantastisk spurt i 177,5. Men man skal også se, at når man jo større arm man får på, så får man altså selvfølgelig en bedre vægtarm, men man mister det af sin hurtighed. Samtidig er der det fænomen, at når man så går igennem opløbssvinget, så har man store chancer for at pedalarmens kraver på. Så det er meget teknik i det, og hver rytter træner lidt i at prøve at finde ud af det. Vi ved ikke lige nøjagtigt, hvad Pataki kører med. Jeg vil tippe, han kører 172 til 175 mm. 172,5 til 175 mm. Og så må han så holde pedalen op i svinger, eller være med at træde hele vejen rundt i de skarpe sving. Jamen, jeg tror, at 95% af rytterne i dag, selv de lidt mindre rytter, de kører faktisk med 175 arme. Men igen, når man dyrker noget specielt, som Pataki gør, og det er hans sprint, så kan de godt have lidt sjove idéer om, hvad der gør. Og det kan være, at det er ligesom meget med valg af, hvad det klinger foran. Fordi som du siger, Leif, så længden på pedalarmene, det er også noget med, at man måske kan køre et lidt større gear. Og det kan så gøre, at man vælger måske en 55 klinge frem for en 53 klinge foran, hvis man så har lidt længere pedalarm på. Det er sådan lidt smag og behag, og det kan endda svinge også om alt efter, hvordan spurten er, om det er opad eller nedad. I hvert fald, hvad det klinger størrelsen foran. Så det er meget med, at de har deres moment, sprinterne, med at de kører benene rundt med en vis kadence. Og det skal de jo helst kunne gøre i 65-11, så går det rigtig stærkt, hvis de kan holde deres kadence der. Ja, hvis man kan starte en spur, hvis man bliver sat af med de der 65 km i timen, og så kan holde den hele vejen til stregen, så skal der altså køre stærkt for at køre en cykellængde forbi, så rigtig stærkt endda. Og det kan jo være næsten umuligt, hvis ellers rytteren kan holde hjem. Det kan så heldigvis ikke altid. Der er nogen, der når smut forbi. Så der er mange aspekter, også i en spurt. Man kan godt måske sige, at det er en lille smule kedeligt, at det samme hold, de tonser derudaf, som vi ser her, for at køre Pataki hjem og dræber alt initiativ i feltet. De får ikke mange muligheder. Men selve spurten er meget fascinerende her, hvor man går ud på sidste omgang. Altså 4,8 km tilbage af Giro d'Italia.
Og så må vi nok glemme spørgsmålene lidt og koncentrere os lidt om afslutningen på Giro d'Italia her. Men benytte lejligheden til at sige tak for de mange gode spørgsmål og håber, at vi kan følge dig op både i Catalonien rundt og i Tour de France. Og selvfølgelig resten af sæsonen. Fassi Bortolo får lov at dominere fronten af feltet. Kunigo og de andre Sagan-ryttere er droppet lidt ned. Det er også helt normalt. Så er der angreb, men Fassi Bortolo svarer lynhurtigt igen. Det er en Formati-rytter. Manzoni er det. Manzoni, ja. Og han holder fast i de få meter, han havde. Og det går altså stærkt. Vi kan se hernede bagved, der er feltet ved at blive langt. Der er huller mellem de forskellige rytter. Og når så der bliver trådt igennem efter svingene her, og alle rytter skal op til den foran, så bliver elastikken lidt kortere. Men det kan være utrolig svært nede bagved, fordi hvis de kører rundt med 50-55 her, jamen så er sådan en rytter, der skal køre op til de foranliggende. Ja, han skal jo køre noget stærkere end det, så det er altså meget svært at holde fast nede bagved. Der opstod lidt huller imellem Fassi Bortolo-rytterne her. Jeg tror blandt andet, at det var motorcyklen, som var med til at gøre dem lidt nervøs. Og det har vi været inde på tidligere her, Giro d'Italia. De piloter, der sidder på motorcyklerne, de har været lidt generende for rytterne. Har ikke rigtig haft forståelse for, hvor hurtigt cykelrytterne kommer gennem et sving i forhold til en motorcykel. Så er Brosigin færdig for i dag. Skal han bare rulle hjem, og tidsfristen bliver ikke noget problem. Men vi skal have lagt an til Petacchi. Og håber vi får, hvem der kæmper ham med hans baghjul. Det er Vanotti, der sidder der i hvert fald lige nu. Så er Gustav færdig af Fassi Bortolo-rytterne. Vanotti har jo nogle brede skuldre. Han har holdt Robby McEwen væk med nogle ordentlige skuldertaklinger med de der sådan 60 km i timen. Og så er det altså klassementets nummer 4, der fører. Der er jo David Kjoni, fører an for Fassi Bortolo. Nu kan han snart holde fri, men altså, han skal altså sørge for at køre ind i festet igen. Du kan nok køre frem med Usov. Naudus. Oha, der er langt fra Fred Rodriguez op til Petacchi her. Bliver kørt frem af en holdkammerat. Forlan var også med for Alessio. Bertolini sad lige ved siden af. Og den bliver serveret. Det er også en fornem spurt, han får her til afslutning. Petacchi er langt lige vej. Ind mod mål. Spørgsmålet er, om han bliver båret hen helt til. Prøv at se, nu kører han altså lige ud og så lukker døren selv Petacchi, så ikke der er nogen, der kører indenom. Der var en lille Panay-rytter, der var ved at smutte indenom der. Men smart, smart kørt af Petacchi. Og han prøver på at stjæle Vanottis plads, men som jeg sagde før, Vanotti, han giver sig altså ikke. Det kan vi også se på hans albue. Han måtte ind i gelænderet på et tidspunkt. Borraio er det fra Panaya-holdet, der har prøvet at smutte indenom. Og nu slås de altså Lotto-rytteren og Borraio. Uha. Ja. Der er forholdsvis ikke foregået noget ulovligt, men det, de går godt nok til den. Babe Petacchi. Så er det altså Tosato. Og lige foran Petacchi, der er det Marco Velo. Og så er der to mand tilbage. Vanotti sidder stadigvæk lige på plads. Men det er en perfekt spurt, der bliver kørt hjem. Ja. Spørgsmålet er, om der er folk nok her til sidst. Og der var lige et skifte nede bagved fra Gevelsteiner. Jeg tror, det er Pollack, der sidder langt tilbage, der har fået et lille fur.
Så er der kun en tilbage til at køre det sidste hjem. Marco Velo kører, og så åbner han selv Petacchi. Og den er perfekt serveret. Kan Venotti køre forbi, eller skal han blive bagved, som han plejer? Nej. Ej, der er slet ikke noget, han kan køre. Ej. Han tror det ikke de sidste 30 meter. Nå. Lige ned i etappesejr til Alexander Petacchi. Ført perfekt hjem, og der var ingen mulighed for nogen af dem. Det kunne dårligt blive på jul. Nej. Zanotti kan slet ikke holde hjulet på Petacchi, da han træder igen. Brosigin her. Ingen tvivl om, det er verdens bedste sprinter for tiden. Lige PT. Han har været pænt undervejs. Men allerede sidste år gjorde han jo rent bord ved at vinde 11 etapper i tre store ture, og nu har han altså vundet 9 alene i Giro d'Italia. Hvad kan det ikke blive til? Han beviser også, at han er en lidt bedre form end sidste år. Han har virkelig gjort noget ved sin bjergkørsel. Skal ikke komme ud for at miste pointtrøjen og komme ud på tidsfristen, som han har gjort sidste år. Men okay, det er også perfekt kørt hjem. Altså, det er som i Cipollinis storhedstid. Simone her, løbes nummer 3. Har en lille smil til års. Stadigvæk, selvom den store mand er rytteren her. Konigo, der har vundet Giro d'Italia. Og han er så lille, så det kan bære rundt på. Ja. Nu har han også kørt lidt over 3.000 km, så han må også smidt lidt kilo. Det er rigtigt. Jeg læste faktisk, at han har tabt 3 kilo inden for det sidste halvanden måned her, nede på 68 kilo. Kunigo. Ej, prøv at se den spurt. Det er helt væk. Det var helt utroligt. Er det pålagt, der bliver 3, og Lotto-rytteren 4? Vi kan jo kun være imponeret over Petacchis kørsel, fordi at selvom at det jo i de store ture drejer sig mest om den samlede sejr, så og pointkonkurrencen er en konkurrence, der ligger efter det, så er det alligevel svært, det som Petacchi gør. Og det er meget stressende at skulle sidde netop der og sidde og køre en lang etape, og så sidde og køre de sidste kilometer, som der bliver gjort her, hvor der bliver gået sådan til vaflerne til sidst, og man skal passe på, at der ikke er en, der snupper ens maskine foran, ligesom Robbie McEwen gjorde på en af etaperne, og han fik snydt Petacchi, så han ikke nåede at vinde 10. Og så Fred Rodegris er den anden, som har formået at snuppe en etape for Petacchi. Og prøv at se, på indersiden af Petacchi, Marco Velo fortsætter altså lidt med at køre, selvom han har kørt spurten for Petacchi, og det blev han jo altså nummer 3 på forleden dag, og spørgsmålet er, om han ikke, han er meget tæt på en podieplacering her på afsluttende etape igen. Ja, jeg tror, han havde sandsynligvis håbet på det. Fordi Venotti næsten opgav allerede ved de første 3-4 trøjer spurten. Så kigger vi jo ind over Milano her. Der er jo
kendt for lidt af hver. Spetserborgen blandt andet. Og her den store katedral i Milano. Duomo hedder den. Det tog 500 år at bygge den. Og der er